tænker, det er jo et fint skridt i den rigtige retning, for at vi kan komme til at rejse igen og komme ud og opleve igen. Der er selvfølgelig et stykke vej endnu. Så lad os se, at vi ikke får løst det her i løbet af foråret, så vi kan komme i gang med at åbne danske virksomheder op, så de kan få produceret noget og tjene penge hjem til det danske samfund. Jeg synes i hvert fald, der mangler en sundhedsfaglig vurdering af, hvad er det for nogle risici, vi åbner op for.